Den 2. november 1917 skrev Storbritanniens udenrigsminister Arthur Balfour et brev, der ville udløse en konflikt, der stadig er kæmpet mere end 100 år senere. Hans Majestæts regering ser med fordel etableringen i Palæstina af et nationalt hjem for det jødiske folk, og vil bruge deres bedste bestræbelser på at lette opnåelsen af dette mål. Da Balfour skrev om sin regerings hensigt om at skabe et jødisk hjemland i Palæstina, var 90% af folkene, der boede der, ikke jøder. Jødisk. Bare 31 år senere, de fleste af dem var væk. Hvorfor tror du, folk blev dræbt på den måde? Nu er det på. Hele mit liv har jeg haft et skab med 200 kugler i det. Dette er historien om det britiske løfte, der førte til ødelæggelse af Palæstina og skabelsen af staten Israel. Lad os starte med det åbenlyse spørgsmål. Hvorfor lavede briterne løfter om andre folks lande? Det korte svar. Imperiet er en helvedes af et stof. Dette var 1. verdenskrig, og briterne gav mange løfter. Udover at love et jødisk hjemland i Palæstina, lovede de arabiske ledere uafhængighed, hvis de rejste sig mod Storbritanniens fjende, det osmanniske rige. Araberne gjorde. Hollywood lavede endda en film om det. Arabien er for araber nu. Det er, hvad jeg har fortalt dem alligevel. Det er, hvad de tror, og det er derfor, de kæmper her. En måned efter Balfours brev overtog britiske tropper Palæstina og afsluttede 400 års osmannisk styre. Folkene, der boede, der var arabere, mest muslimer, men der var også kristne og jødiske minoriteter. Også et lille antal europæere. Jøder, der i slutningen af 1800-tallet havde startet små kolonier der. På et tidspunkt, hvor mange jøder led forfærdelig forfølgelse i Europa. De følte, at Palæstina kunne være en flugt. Ideen om at opbygge en jødisk tilstedeværelse i Palæstina blev kendt som zionisme, men det forblev en randbevægelse blandt europæiske jøder. Mange af dem følte, at de skulle ikke behøve at forlade deres lande for at undgå forfølgelse. Men zionisme som en politisk bevægelse tog et stort skridt fremad med en østrigsk mand ved navn Theodor Herzl. Og denne fyr er et meget vigtigt navn i denne historie. I 1946 udgav han Der Judenstat, eller på engelsk The Jewish State. Det sagde han, at den eneste måde for jøder at undgå Europas antisemitisme var ikke bare at forlade, men at have deres eget land. Og Herzl skrev ikke bare. Det næste år arrangerede han en konference i Basel, Schweiz, den første zionistiske kongres. Deltagerne blev enige om et program, der søgte blandt andet at etablere et jødisk hjemland i Palæstina og fremme jødisk bosættelse i Palæstina. Fra dette punkt blev den zionistiske bevægelse meget aktiv. Oprettelse af fonde til at fremme jødisk indvandring til Palæstina, selskaber til at købe jord der, og rekruttering repræsentanter for at argumentere for deres sag, laves med forskellige regeringer. Et par dage efter konferencen. Herzl skrev dette i sin dagbog. I Basel grundlagde jeg den jødiske stat. Om 5 år måske, og helt sikkert om 50 år, vil alle opfatte det. Han var kun et år ved siden af. Okay, så det er en masse historie, men det er vigtigt, fordi den zionistiske bevægelse er en kritisk del af denne historie fremadrettet. Især efter, at det fandt en ven i den britiske regering, hvor mange højtstående embedsmænd støttede zionismen under tiden af uventede grunde. For eksempel var premierminister Lloyd George en kristen fanatiker, der troede, at samlingen af det jødiske folk i Palæstina ville bringe Jesus Kristus tilbage til jorden. Andre, som Balfour, troede, at det ville være en god ting at få det jødiske folk ud af Europa og ind i deres eget land. Herzl var temmelig visionær, da han skrev, at de antisemitiske nationer vil blive vores allierede. Imens forsikrede zionisterne Storbritannien om, at deres fremtidige land ville være en pålidelig allieret. Så det er baggrundshistorien om, hvordan europæisk antisemitisme, zionisme og britisk imperialisme alle førte til Balfour-erklæringen. Dette britiske løfte om at bygge et hjemland for jøderne i Palæstina. Nu var Scalfrid der Bondur en gjorde det. Første verdenskrig havde været en konflikt mellem rivaliserende imperier, og vinderne oprettede Folkenes Forbund for at distribuere de tabende parters territorier mellem dem. De kaldte det mandatsystemet. Placering af territorier, der engang blev kontrolleret af det osmanniske og tyske imperium under Ahmad af avancerede nationer, indtil de blev uafhængige.
Storbritannien fik mandatet over Palæstina, men det palæstinensiske folk blev aldrig spurgt, hvad de ønskede, eller hvordan uafhængighed ville se ud for dem. Lyt til, hvad Balfour skrev til en af sine kollegaer. For i Palæstina foreslår vi ikke engang at gennemføre formen for at konsultere ønskerne fra landets nuværende indbyggere. I stedet var det zionisterne, der blev rådført om, hvad deres vision for Palæstina var. Og så endte mandatet med at inkorporere ikke kun Balfour-erklæringen, men også flere klausuler, der kræver, at Storbritannien sikrer etableringen af et jødisk hjem i Palæstina. Det britiske herredømme var meget imødekommende over for det zionistiske projekt. Den jødiske samfund i Palæstina voksede med store immigrationsbølger. De havde deres egne skoler og fabrikker og endda deres egen milits, Haganah, og de blev ledet af den polskfødte David Ben-Gurion. Gurion, lederen af deres repræsentative organ, den jødiske agentur. For palæstinenserne var det klart, at Storbritannien ikke leverede dem uafhængighed. Det leverede deres land til andre mennesker. I 1936 gik de i strejke. Britiske styrker forsøgte at bryde strejken med anholdelser, tortur, massestraf og henrettelser. Ledere blev landsforvist, våben blev konfiskeret og huse blev sprængt i luften. Palæstinensiske krigere angreb britiske og jødiske mål, mens britiske og Haganah-styrker ville udføre fællesangreb på palæstinensiske landsbyer. Noget måtte ændres. Den britiske regering sendte en kommission kaldet Peel-kommissionen for at finde ud af det, men deres foreslåede løsning var at, typisk, tegn bare en anden britisk linje på kortet, opdel landet, giv denne del til jøderne og denne del til palæstinenserne, og gør den del af Transjordan ved siden af. Og fordi palæstinenserne var flertallet i landet, skulle 250.000 af dem fjernes med magt for at gøre den jødiske stat permanent. Husk, disse forslag skulle hjælpe dig. At berolige tingene. Spoiler. De gjorde det ikke. I stedet fortsatte oprøret indtil 1939. Palæstina, hvilket tidspunkt omkring 10% af Palæstinas voksne mandlige befolkning enten var blevet dræbt, såret, anholdt eller forvist. Jeg havde virkelig brug for en løsning. Så, her kommer til en anden rapport. Kommissionen studerer de 20 år gamle jødiske bosættelser i britisk mandat Palæstina. Den hvide rapport fra 1939 skabte for første gang en konflikt mellem briterne og zionisterne. Tid fordi det afviste opdelingen og sagde, at løsningen var for Palæstina at opnå uafhængighed inden for 10 år med alle, der boede, der delte det sammen. Andre. Afgørende er, at det også pålagde strenge grænser for jødiske jordkøb og indvandring. For zionisterne føltes dette som et svigt. Som reaktion satte nogle bomber af over hele landet, hvilket dræbte tusindvis af palæstinensere. Men snart blev alle distraheret af noget meget større. Mere end 60 millioner mennesker blev dræbt i 2. verdenskrig. Herunder 6 millioner jøder myrdede i nazisternes dødslejre. Jødiske overlevende flygtede fra Europa, med et stort antal af dem, der forsøgte at finde sikkerhed i Palæstina, på trods af den britiske begrænsning på jødisk indvandring. Dette udløste en mere direkte konfrontation mellem zionisterne og briterne, med palæstinenserne ofte som mål. Zionister vidste 2 ting. Militært var de stærkere end palæstinenserne, og Storbritannien var udmattet af 2. verdenskrig, så det ville ikke have maven til at fortsætte kampen i Palæstina. De havde ret i Nuremberg. Efter 30 års besættelse annoncerede Storbritannien, at det forlod Palæstina og bad de nyligt dannede Forenede Nationer om at rydde op i dets rod. Okay, 1947 og 1948 er de mest afgørende år i denne historie. Lad os se, hvordan tingene ligger. Reelle jøder var gået fra 10% til 30% af befolkningen og ejede omkring 6% af landet. Under Ben-Gurions ledelse fungerede den jødiske agentur stort set som en regering for det jødiske samfund. Og de zionistiske milits havde titusindvis af soldater, moderne våben og officerer, der allerede havde kæmpet i 2. verdenskrig. På den anden side, Palæstinenserne havde ikke fået lov til at udvikle deres egen administration eller militær. Men mens de ventede på FN's løsning, var de stadig flertallet i hele landet. I november 1947 stemte FN, der dengang kun bestod af en brøkdel af verdens lande, for at opdele Palæstina. 65% af landet til en jødisk stat, men FN forklarede aldrig, hvordan det kunne være en jødisk stat, når halvdelen af befolkningen i dens territorium var palæstinensiske. Til nogens overraskelse afviste palæstinensere og faktisk alle arabere FN's plan. Ben-Gurion og den zionistiske ledelse accepterede. De så en mulighed. Med briterne på vej ud vidste zionisterne, at de ville have den stærkeste militær i Palæstina.
Deres styrker fik ordre til at beslaglægge mere territorium, end de havde fået tildelt af FN, og til at gøre, hvad der var nødvendigt for at reducere antallet af palæstinensere i det. I byer som Haifa satte militsen bilbomber af i palæstinensiske kvarterer. De angreb landsbyer og tvang beboerne ud. Wagner-tropper har drevet araber ud af en belejret by, taget mange fanger. Efter inspektion af dele af det vestlige Jerusalem, der var blevet tømt for palæstinensere, sagde Ben Gurion. I mange arabiske kvarterer i Vesten ser du ikke engang en. Hvis vi fortsætter, er det ganske muligt, at der i de næste 6 eller 8 måneder vil være betydelige ændringer i landet, og til vores fordel. Et af de begivenheder, der hjalp med at fremskynde disse ændringer, fandt sted den 9. april 1948, da landsbyen Dirkesin blev angrebet. En britisk regeringsrapport til De Forenede Nationer beskriver scenen. 250 mennesker blev dræbt under særligt grusomme omstændigheder. Kvinder og børn blev berøvet deres tøj, arrangerede fotografier, og derefter nedlagt af automatisk ild. Historien om, hvad der skete på Deir Yassin, satte panik i hele landet. Da nyhederne spredte sig, flygtede folk. Frygtede de ville være de næste. Historikere har registreret snesevis af lignende massakrer i denne periode. Hver gang resulterede de i, at hele samfund flygtede. Der var altid en orden, og der var en ordre fra Ben Gurion om at udvise folkene derfra. Jeg husker det ikke mere. Hvorfor? Jeg vil det ikke mere. Det kom ikke tilbage, og jeg husker ikke stedet. Da Storbritannien afsluttede sit mandat den 15. maj 1948, var 260.000 palæstinensere flygtet. Aftenen før annoncerede David Ben Gurion grundlæggelsen af staten Israel med sig selv som dens første premierminister. Han stod under et kæmpe portræt af Herzl, 61 år efter at Herzl havde forudsagt dette meget øjeblik. De sionistiske militser sparkede sammen, da de dannede Israels forsvarsstyrke, var men ikke forbi. Med britterne ude trådte soldater fra flere arabiske lande ind i Palæstina. Men den israelske hær var bedre udstyret, og i modsætning til de arabiske hær havde en samlet kommando og støtte fra flere europæiske lande. Israelske styrker skubbede ind i steder, som FN havde etableret. Palæstinensisk stat som byerne Lada og Ramle. 60.000 mennesker blev tvunget til at flygte derfra, mange til fods, i det der blev kendt som Lydda-dødsmarchen. Efter at være blevet tømt, fik byerne hebraiske navne. Lod og Ramla. Som i mange andre tomme byer, blev bygningerne og hjemmene overtaget af den nye israelske stat og givet til jøder. Da FN sikrede en våbenhvile, var 3/4 af det palæstinensiske folk blevet flygtninge. På arabisk kalder de dette Nekba, bogstaveligt talt, katastrofen. Den nye stat Israel udgjorde 78% af, hvad der havde været Palæstina. De resterende dele blev annekteret af Jordan eller overtaget af Egypten. Et år senere vedtog FN en resolution, der krævede, at alle palæstinensiske flygtninge skulle have lov til at vende hjem. De er aldrig blevet det. Palæstina var blevet slettet. I de årtier, der er gået siden, forsøg på at løse denne konflikt har igen forsøgt at opdele landet. Territoriet tilbudt til palæstinenserne i deres historiske hjemland skrumper endnu mere. Jeg løber. Israel kæmper stadig for at opretholde den befolkningsfordel, det opnåede i 1948, da det tvang USA til at lukke sine grænser. Tvang alle disse mennesker ud, fordi det i 1962 besatte Vestbredden og Gaza og bragte alle palæstinenserne, der boede der, under sin regel. Og så i dag er befolkningen af jøder og ikke-jøder i dette land stort set lige. Men de, der lever under besættelse, har ingen rettigheder, intet statsborgerskab og ingen udsigt til uafhængighed. Nakba-ærens taktikker for bosættelse, hjemnedrivninger og udvisning bruges stadig imod dem. Jeg bliver ikke slået ned nu! Jeg bliver ikke slået ned nu! Slået ned nu! Israel har taget landet, men vil ikke have noget at gøre med de millioner under dens regel. Internationale, israelske og palæstinensiske menneskerettighedsgrupper siger, at dette system er en form for apartheid. For at se, om det er en nøjagtig beskrivelse af Israel mere end 100 år efter Balfours løfte, se denne video her.